Pimpongs Talentskole er store smil, gode venner, god fodbold, seriøs på en sjov måde, fantastisk, helt ærligt. Det er en fornøjelse at se så mange unge og glade børn, som har, kan man sige, det til fælles, at det er fodbolden, der fylder for dem. Og jeg ved med Pingpongs, kan man sige, erfaring, men først og fremmest også den glæde, han spreder rundt blandt de unge her, det er en fantastisk følelse. Udover det, så er det selvfølgelig noget fodboldfagligt og noget man kan lære, og det er vigtigt, fordi den erfaring, han har som fodboldspiller, den kan han selvfølgelig også godt komme ud med, og så ud over det, så synes jeg, at den der balance, der er, som han er rigtig, rigtig god til, i forhold til det her med at have det sjovt, samtidig med, at man også skal dygtiggøre sig. Og det er noget, som de her børn i hvert fald kan mærke på det, og også det her med, at der er musik på, når man træner, og det er noget, vi som seniorspiller nu her faktisk nogle gange har overvejet lidt, om vi ikke skal have noget musik ud til træningen, for det er som om, det lige giver 2-3% mere, når man spiller. Jeg synes, at jeg har gået over forventningen i år med alle børn, som har været med i år. Kvaliteten er meget høj. Heldigvis vi har nogle gode sponsorer, som bakker op om det her projekt, som har hjulpet mig til at blive det, som det er nu her. Jeg synes, at glæden de børn ansat har altid været det fedeste, når de kommer om morgenen, første dag, de har klædt om. Vi har nogle rollover. Det har vi perfekt at se dem i altså helt andet tøj i forhold til deres fodboldtøj, de kommer med hver gang. Det er bare perfekt, at det kommer barn fra hele landet til det her fodboldskole. Det siger jeg, kan jeg ikke sige helt ærligt. Men jeg ved ikke engang, om det er det, jeg siger. Men jeg altid siger helt ærligt. Og det forstår jeg, hvorfor jeg siger det. Så det går under hele tiden, når de siger mig, så siger det helt ærligt. Pimpong Talentskole 2019, det har været fedt igen i år. Tak for alle sammen.